En glad og smilende kronprinsesse Mary begyndte søndag sit travle program i New York med en middag hjemme hos FN-ambassadør I. Petersen. Kun få kilometer derfra stillede kronprinsesse Victoria op til billedet i New Yorks gader i sprudlende humør. Der blev også tid til at nyde udsigten fra 26. etage på Ophelia Cocktailbar på Manhattan. Titter på jer eller ikke titter på jer? Jo, gerne. Måske mest. Det er super. Begge kronprinsesser er klar til i de kommende dage at markere sig under de forenede nationers årlige og højt profilerede generalforsamling. Billedbladet, Danmarks royale ugeblad.